Jeg tror, du lå der, skat. Hvorfor? Jeg tror, du var dig, der lå der. Det sagde Bo. Bo sagde, du går op og lægge dig. Er dig, Frank? Nej. Vi er skønne at komme med noget. Jamen, jeg kommer med noget. Gå væk. Hvad er det, han gør? Jeg pykker, jeg troede, at det var Mia, der lå der. Det er lige meget, hvem der ligger der. Og lige der. Det er inde i øjet.